Hvordan er det dog, du går rundt og klør dig? Du har vel ikke fået... Åh, Gud! Skal jeg dø? Ja. Ja, det skal du. Vi skal jo alle sammen dø på et eller andet tidspunkt. Men du har fået lus. Er du klar over, hvor farligt det kan være? Du kan få borrelia og blive lam. Er det ikke tæer? Det er fuldstændig det samme. Heldigvis har du en far, der er en slags superhelt inden for det område. Er du træt af kløe og fæle parasitter, der bor på dit hoved? Så prøv Lucy Bye Bye. Tag den, du fæle Dr. Lucifer. Ah, mine øjne! Hvordan fik du pludselig den direkte på? Jeg vil forpure dit ynkelige forsøg på at gøre din søn lussefri. Satans. Nu skal du føle min smerte. Det er slut, Lucifer. Lad min søn gå. Aldrig! Au! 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 Hvorfor skal du altid være sådan en nar? Du ødelagde halvdelen af mit ansigt ved at sprøjte balsam i hovedet på mig hver dag! Men det er jo bare en del af dit kostyme. I sagde mig lige, jeg er så smuk. Tak, balsamboy, for at vise mig, at det er de indre værdier, der tæller. Mit smukke ansigt! Løb, Kasper! Løb! Hvor er det dog dejligt at have besøg i dag. Besøg? Hvem er det der på besøg? Jeg har jo en legekammerat på besøg. Har du glemt det? Er du klar over, hvor farligt det kan være? Vi risikerer at blive dræbt og få stjålet alle vores ting. Hold nu op, far. Vi er jo bare på mit værelse og spiller lidt brætspil. Jeg tror, at Dr. Sort bliver mødt af Uber Sennepgivel i køkkenet. Mormor blev været en skruenøgel. Kasper, kom lige. Det er vigtigt. Din såkaldte legekammerat har stjålet min skruenøgle. Men far, du har jo ikke nogen skruenøgle. Han har sikkert også stjålet andre ting og gemt den langt oppe i sin endetarm. Stop nu det der, far. Din psykisk ustabile fjoldhoved. Min pung. Jeg har luret dig, din forpulede tyveknægt. Kasper, hent vaselinen og en gummihandske. Lad os så se, hvad du gemmer på. Ja, døren var åben, så jeg gik bare ind. Jeg håber ikke, det gør noget. Hvad fanden foregår der her? Nå, det var vist ikke en hemorride, men bare en lille ridse, du har fået. Tag du bare bukser på igen, og du kan være helt rolig. Kom, Thomas. Jeg tror, det er på tid, vi tager hjem. Min pung. Hvad er det dog for en vanvittig lyd? Det er bare mit helt nye 3D-printer. Er du klar over, hvor farlig sådan en 3D-printer kan være? Du kan jo printe våben og slå os begge to ihjel. Ej, det tror jeg så ikke, man kan, far. Prøv at se, jeg har printet en fisk. Er det en piratfisk? Nej, det er bare en plastikslørhale. Den printer er alt for farlig. Så jeg må ikke beholde den? Nej, den skal ud nu. Åh nej, ikke igen. Det er et tredje par bukser bare i denne uge. Er det bare knappen? Det kan jeg da sagtens fikse. Her har du en ny knap, far. Den har jeg selv lige printet. Jeg tror hellere, jeg må konfiskere den maskine. Den er jo alt for farlig. Far, er du okay? Hold dig væk. Det er min maskine. Min hele egen. Min dyrebare. Er du klar over, hvilke muligheder denne maskine besidder? Prøv bare at se. Jeg har printet en helt ny mor til dig. Er hun ikke smuk?
Jeg tror altså ikke, du har godt af at printe mere. Sludder og vrøvl. Inden længe har du også et helt nyt par bedste forældre. Far, jeg så lige postmanden kom med nye forsyninger til printeren. Nye forsyninger? Det er da heldigt, vi har en vulkan ude i baghaven. Hvad er det, du har gang i? Det er gået for vidt. Printeren er ved at overtage dig. Nej, jeg har det fint. Du skal slet ikke bekymre dig om det, Kasper. Det er min printer. Hold fingrene væk. Det er min. Hold nu op, far. Giv mig den printer. Det er min. Min. Nej. Det kunne være perfekt, hvis man kunne printe en eller anden form for beholder, hvor man både kunne have mælk og havregryn på samme tid. Du kan da bare tage en skål over i skabet. Nå ja.